Kan du fortælle om jeres strategi? Ja, vi forsøger at målrette vores reklame via sociale medier for at få mest muligt udnyttet af vores budget. Vi overvejede at sætte hele budgettet på tv-reklamer, men kom frem til konklusionen, at vi hellere vil fange vores målgruppe mere målrettet. Jeg kan sagtens fortælle lidt om vores samarbejdspartnere. Vi har brugt masser af vores ressourcer i opstarten på at få nogle gode kontrakter med nogle flyselskaber og nogle hoteller. Vi har desuden oprettet i fællesskab med nogle af vores konkurrenter et guidefirma, så vi kan yde den bedste oplevelse til den bedste pris. Once upon a time, there was a land where the sun was sacred. That land was Egypt. Today, Egyptians offer you their most precious treasure, the sun. Nothing compares to Egypt. Hvordan var din rejse? Jamen, det var en dejlig oplevelse. Vi havde en rigtig god rejseleder, der så ud til at have styr på vores program, og vi fik nogle dejlige timer med hinanden. Så det var super fed oplevelse. Gør det gerne igen. Hvordan var hotellet og rejse? Jamen, vores hotel, det var jo lækkert 5-stjernet hotel lige ned til den der Nil der. Og vi havde pyramiderne i baggrunden, og så var der jo næsten ikke noget larm overhovedet. Så det var et perfekt hotel, som vi havde fundet til os dernede. Vil du bruge Elmers rejsegruppe igen? Helt bestemt. Helt bestemt. Vi lavede med et startbudget på 5 millioner og har her efter første kvartal opretholdt vores likvide midler og er begyndt at have en positiv udvikling i vores omsætning. Hvad er jeres målsætning om 3 år? Vores operative mål på vores 3-årsplan lyder på at opnå en omsætning på 30 millioner og et overskud på 2,5 millioner før skat. Hvad er din plads i virksomheden? Jamen, jeg arbejder som marketingchef. Der har jeg specialiseret mig inden for branding og markedsføring. Jeg har en del erfaring, som jeg har haft igennem flere år. Hvad er din vigtigste opgave? Jamen, min vigtigste opgave det er at skabe et godt resultat på bundlinjen. Og skabe kommunikation over hele linjen i vores virksomhed. Og så handler det om at have et godt overblik og finde markedets væsentligste målgrupper og hvad der er inde, må man sige. Hvordan markedsfører I? Jamen, det gør vi ved at satse på de sociale medier. Vi satser på de bestemte målgrupper inden for de bestemte destinationer, vi tilbyder. Det vil sige, de unge mennesker, som skal på charterferie med de unge, der markedsfører vi vores produkt ungt og moderne. Hvad udfordrer dig? Jamen, for mig er det helt klart, at det er en nyåbnet virksomhed, hvor det handler om at skabe en branding, som skal ses. Og det er helt klart en af de største udfordringer, når man starter op et nyt sted med et helt nyt navn.